og velkommen til Australien for anden gang. Jeg har nået Margaret River nu, og har opholdt mig en uges tid, da jeg simpelthen blev ved med at møde nye mennesker, som jeg havde det rigtig godt sammen med. Jeg har blandt andet mødt en englænder, som gav mig et kæmpe stort kort over hele Australien. Et kort, han fandt i Darwin, så der er altså nogen, der har tegnet deres rute ind på mit kort, og det skal I ikke tage hensyn til. I hvert fald så kan det give os et bedre overblik over, hvor jeg er, og hvor jeg skal hen, og hvor stor Australien i virkeligheden er. Så lad os lige tage et nærmere kig på det hele. Som I kan se, det her er hele mit kort over hele Australien simpelthen. Hvis jeg prøver at bruge tæerne lidt, så kan jeg pege. Det her er hvor jeg startede. Det er Perth. Så kører jeg ind til Kalgoorlie, som ligger her. Ned til Wave Rock, ned til Albany, Danmark og til Margaret River, som jeg er ved lige nu. Hvor jeg skal hen er helt heroppe. Helt heroppe til Darwin, som ligger helt heroppe. Hvilket er tværs igennem hele Australien. Så skal jeg lige bruge kortet igen. Vinden vil lege med. Okay, lad os tage et nærmere kig på, hvad det egentlig drejer sig om. Jeg snakkede min rute sidste gang. Jeg er nået her til Margaret River, som er et område med alle de vingårde, som jeg snakkede om sidst. Jeg har selvfølgelig været på en vintur, hvor jeg både smagte chokolade, ost, masser af vine og nogle forskellige likører. Og ja, jeg kunne da ikke stå for det. Jeg har købt den her iblandt nogle andre. Jeg fik en rigtig ny smag for kolde rødvine, og den her lidt specielle en, som har fået tilsat kuldioxid, så jeg er altså det, de kalder en sparkling wine, en vin med brus. Hvad der er det interessante i dag er, at jeg har været inde på netcaféen, fordi jeg faktisk skulle uploade en masse af de billeder fra min tur. Men igen, så går det ikke altid, som man lige har håbet på, når jeg er ude at rejse her. I hvert fald så var ham, der skulle have vagten ved netcaféen i dag, han blev nødt til at lukke den, og det gjorde han lige her for en halv times tid siden. Det er fordi han er brandmand, og der opstod simpelthen en kæmpe stor brand ret kort herfra. I kan stadig se skyerne fra det. Det er nu egentlig meget rart med lidt skyer i området, for der har været knap 40 grader i dag, og det har der været næsten hele ugen. Så der er fuld knald på. Jeg er blevet lidt solbrændt, som I måske også kan se. Det gør ondt. Så kan man lære lidt af det. Det er faktisk første gang, synes jeg selv er lidt imponerende, eftersom jeg har været igennem 2 somre nu på et år. Så i hvert fald, så har jeg ikke fået uploadet nogle billeder alligevel. Men jeg kan til gengæld uploade den her video med næste gang. Og så ved I lidt mere om, hvad det egentlig er, jeg har været ude at se. For der er rigtig mange billeder, og de siger ikke så meget i sig selv. Så lad mig lige prøve at gå igennem det, for at forklare det lidt nærmere. Og lad os lige tage kortet med, så I ved, hvor det er, vi snakker om. Kalgoorlie var stedet, hvor jeg så en guldmine. Det vil I kunne se. Jeg har set en mand, der smeltede guld inde i Kalgoorlie. Og jeg har siddet med en guldbar i hånden til en værdi af $40.000. Det er en hel del penge. Det er gange 5,5 cirka. Så har jeg kørt tilbage igen mod Perth, hvor jeg startede. Tilbage igen midtvejs her, ind i midten af landet, ind til Wave Rock. Ved Wave Rock, det giver lidt sig selv. Jeg viste det på et lille billede sidste gang, og jeg har taget nogle flotte billeder derfra. Blandt andet fået en fantastisk solnedgang. Så det kan I jo også lige tage et kig på, hvis I har tid, her på min hjemmeside. I hvert fald så kørte jeg videre, og jeg kørte ned til Albany. Albany er stedet, hvor man startede med at bosætte sig her i Australien. Faktisk den ældste europæiske by. Og også det sted, hvor man finder de ældste aboriginal fiskefælder og hvad man ellers har fundet. Altså, det tyder til, at alting er startet i Australien dernede ved Albany. Trods det er det en meget lille by. Og der var en rigtig flot natur dernede. Men der var ikke så meget andet end det. Så det blev til en kort lille endagstur og en optankning af benzin og noget vand. Og så var jeg videre til Danmark, som ligger her. Snakkede om Danmark sidste gang. Snakkede om, at jeg ville til den by, som var opkaldt efter vores land, hvilket jeg troede den var. Det viser sig, at det ikke var sandt. Danmark er i virkeligheden opkaldt efter en læge, der hedder noget andet, bla bla bla, Danmark til efternavn. Han var en ven af opdagelsesrejsen, der opfandt den her store flod, der går igennem ved byen. Han opkaldte floden efter hans kammerat Danmark. Sidenhen er byen så også blevet opkaldt efter floden, som nu i dag hedder Danmark.
Og byen var i sig selv en skovhuggerby. Den producerede både møbler hjemme i Europa og træ til brænde til lokomotiver, der kørte ind til ørkenen, hvor de hentede guld. Og selvfølgelig også nogle forskellige maskiner nede i guldminerne. Så i hvert fald, så var der rigtig flot natur. Faktisk noget, man godt kan genkende lidt hjemme i Danmark. Grønne bakker og køer og marker. Men der var lidt varmere end der hjemme i Danmark. Og helt specielt, så var vandet meget varmere, da det ligger meget tæt på det indiske ocean, hvilket nok er en af verdens varmeste have. I hvert fald, så tog nogle flotte solnedgangsbilleder. Og så mødte jeg ham englænderen, jeg snakkede om, som gav mig kortet, og som i øvrigt også gav mig nummeret på en gut oppe i Exmouth, som jeg nu er på vej op til. Jeg regner med at kunne nå det op på en uge. De har haft noget forfærdeligt vejr oppe i Exmouth. De har haft en cyklon deroppe i en uges tid nu, hvilket også er en af grundene til, at jeg faktisk ønskede at blive i det her område, eller i hvert fald længere sydpå, det længere, inden jeg tog derop. Det er ikke ret fedt at se et område, hvis det bare regner og blæsten pisker der om ørerne. Så nu har jeg simpelthen en kontakt i Exmouth, så han vil tage mig ud på fisketure, firehjulstræksture, surfe, you name it. Det er helt fantastisk, når man ikke kender et område. Så er der altså ikke nogen, der er bedre til at vise en område end de lokale. I hvert fald Margaret River. Fra Margaret River til Perth. Gennem Perth, stort set, jeg har jo allerede set området. Indtil det, der hedder Pinnacles Desert of Pinnacles, som noget i den stil. Som er en ørken med nogle specielle stenformationer. Det skal nok blive spændende. Videre, hele vejen op forbi en naturpark, der ikke har nogen firehjulstrækker uden om Kimberley, som vi snakkede om sidste gang. Og lige for at pointere det, så er Exmouth. Nu må jeg se, om jeg kan finde det. Det skal være lige her i stedet. Det er i hvert fald en by ved vandet, så den er lige her i området. Ikke så stor. Flest kører faktisk forbi den, fordi der ikke er ret meget at se der. Men eftersom jeg nu har fået en lokal kontakt, så er det i hvert fald helt sikkert, at jeg lige slår smut omkring Exmouth. Så videre op, udenom Kimberley. Og op til der, hvor I ikke kunne se før. Kig uden for mit kort. Fordi det her er Vestaustralien, hvilket var der til mit kort gik sidst. Og det her, den her firkant her, det er den nordlige Australien. Så jeg kører op til Darwin. Og ser lidt, hvad der er at se heroppe. Forhåbentlig har jeg tid og penge til at køre tværs igennem hele landet. Herned, ind i midten, til Alice Springs, og ind til det, der hedder Ayers Rock, eller Uluru, som de Aboriginals de kalder den selv. Og så tilbage igen selvfølgelig, så jeg kan nå mit fly. Der er ikke ret meget at se, men jeg har hørt, at det faktisk skulle være hele køreturen værd. Bare for at se den store lysende klippe i en solnedgang eller solopgang. Så det var stort set det. Hvis der er noget tilføjet på mine billeder, så er det måske været op og klatre i træer. Og fik nogle grimme vabler af det, som man også kan se på mine billeder. Og jeg har været ude at surfe igen. Og jeg har smagt en masse vine, som vi også snakkede om. Og ellers set en masse landskaber. Jeg prøver at tage nogle billeder, mens jeg kører, så I kan se de landskaber, jeg kører igennem. Jeg kan jo ikke nå at stoppe og se det hele. Så en gang med, så tager jeg lige et billede ud af vinduet på vejen, så I kan se, hvordan det hele forandrer sig efterhånden, som jeg kører. Jeg tror ikke, jeg var mere tilføje den her omgang. Så det var rigtig hyggeligt at snakke med jer. Klokken er ved at være 6, jeg skal have en aftensmad. Vi ses jo nok igen meget snart. Hej!